Ja, hej med jer. En lille video. Det bliver en kort video af et Deep Blue. Jeg har egentlig døbt det Black and White, fordi det har den her hvide keramiske krans. Og så har det også den her sorte PVD-belagte, både linke og kasse. Uret er 45 i diameter, og som man kender det med de fleste af Deep Blues uger, så vejer det fuldstændig vanvittigt. Jeg har ikke et konkret vægt på den, men altså, den er oppe i den helt tunge ende. Uret er en kronograf, og der ligger et kvartsværk i uret, og uret skal bruges sådan til, kan man sige, sådan til lidt af hvert. Det er det, man kalder en beater, det vil sige, man køber et ur, som kan, altså det får en gang, hvad skal man sige, altså hårdhændt behandling ind imellem, og man kan så sige, den sorte farve her, eller den her sorte PVD-belægning, det er altid spændende at se, hvor stærk den er, men altså det gør ikke noget. Uret her må godt få lidt mærker, og selve den her hvide lynette kan godt være en dealbreaker for nogen. Altså den kan godt være, altså det er sådan, vi ser nogle gange med linker også, hvor der er hvid keramik i. For mig er det ikke altid, fungerer det ikke altid, det synes jeg bestemt ikke, det gør. Men her har det jo sådan set været et bevidst valg, jeg har taget, fordi jeg synes, uret er meget anderledes på grund af det, og på en eller anden måde kan jeg godt lide det. Jeg har set uret også i blank med andre farver på lynetten, og det synes jeg bestemt også er okay, men de skiller sig, altså de ligner så mange andre ure, ikke? Altså de her mikromærker, de har stort set samme kasse. Der er næsten ingen forskel på den. Men her altså til altså virkelig super fed lænke. Og det er så nok også derfor vægten er, som den er, fordi bare alene lænken her, den er altså heftig. Selve kassen bagpå er i den blanke her med dykkeren, der er sådan en fri dykker, eller pokker der dykker ned her. Det er 500 meter vandtæt og skruekrone, så når man kører skruekrone ud her og kan stille uret selvfølgelig og lige sådan noget ind igen, den fanger super formidabelt, altså det er lækkert den måde den går ind på her, og så den her op til, nu er det jo en kronograf som sagt, så man løsner lige dem her, så man har mulighed for at bestemme, hvornår man kan trykke de her knapper ned, og så er det ellers den måde, det starter på med stopuret. Stop. Og selvfølgelig nulstillet. Altså det kører sådan, som vi kender det. Og selve trykket her er en lille smule lettere, end man finder det ofte på mekaniske ure. Så det giver næsten sig selv. Så start. Stop. Og nulstillet. Sådan. Selve farven inde på, eller hvad hedder det selvlysende, er rigtig okay, synes jeg. Det gør de egentlig fint fra Deep Blue af. Man kan se på nogen, der har man nogle fine markeringer, men der er næsten ingen selvlysende materiale i det. Det er igen for at spare, gætter jeg på, eller også spare lidt. Jeg siger det måske mere om uret. Altså, her der fungerer det rigtig godt. Jeg ved ikke, hvis jeg skal vise den her lumen på, så er jeg nødt til at prøve at lige prøve at give det en tur med min lygte her. Det gør jeg lige sådan her, og så kan jeg lige prøve at slukke for lyset en gang. Og så godt man kan fornemme, at der er masser af drøn på her, så det er som det skal være, synes jeg. Rigtig fedt ur. Prisen på sådan et ur, ja, det ligger det på en 3-4.000 kroner. Og jeg ved ikke, det der med at sige, at man får meget ur for penge, det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvad ens forventninger er. Så for nogen, der er det jo noget, man aldrig kan finde på at købe. Og for andre, der er det her simpelthen et super fedt ur, man kan have glæde af i mange, mange år. Så det kommer ned i kassen, og det skal på når det er tid til sådan mere grove, hvor jeg ikke er så ked af, at det får nogle knups. Så det var alt for den gang. Et Deep Blue. En kronograf fra dem af, og ja, for en gang skyld så et kvartsværk, hvilket jeg normalt ikke har så mange af, men det er mere
det er jo mere, hvad hedder, autentik urene, jeg går efter, men der skal op og plads til dem her, så jeg smutter igen, og I må hygge jer. Hej hej.